for den her fine spadesæt i jorden, og det har vi virkelig glædet os til. Vi kunne godt lige bruge lidt flere penge, men der har vi nogle forskellige arrangementer, som kommer til at løbe staten her hen over efteråret. Blandt andet så kommer der sådan en sponsorcykelløb den midt i august. Og vi har været lidt rundt ved de lokale sponsorer også og få lidt penge, så tusind tak for det. Og vi har allerede været lidt i gang, som I kan se her, og det er sket på frivillige hænder. Og det kommer der helt sikkert også nogen rundt og prikker nogen på skuldrene og spørger, om vi lige kunne hjælpe en lørdag formiddag. Så har vi også fået på nogle udenbysfonde. I går der fik vi lige tilsagn fra LAG-fonden på 200.000. Og så står Kirsten jo også derhenne fra Vestjysk Bank, som har været så venlig at tage sådan en gavecheck med på 50.000, så det luner jo i hvert fald også rigtig godt. Og så skal vi jo have taget det her første spadestik, og hvem er det så lige, der skal gøre det? Det er jo altid lidt svært, og vi har simpelthen faktisk ikke haft så svært ved at tage den beslutning, fordi det synes vi, at Bo han skulle. Fordi Bo han har faktisk været en del af hallens bestyrelse, helt fra klubhusets tid, så han har faktisk siddet med i bestyrelsen i over 30 år. Så hvem fortjener mere at få den ære af at få lov til at tage den første stik? Det gør Bo selvfølgelig. Ja, det er kort. Fredag den 23. En dag i bestyrelsen har ventet rigtig længe på. Første spadestik. Og jeg er meget glad at få lov til at tage første spadestik. Og forhåbentlig sammen med at kan komme med ned og være med til at tage den første spadestik. Og nu siger jeg, at vi har været med i gang i faktisk 7 år, siden vi startede med den første skifte. Og vi har haft 3 forskellige forslag, skifteforslag i bagagen. Vi har haft borgermøder på det. Vi har flere inspirationsture. Og til sidst er vi kommet til det forslag, som vi ser på planchen herovre på rækværket. Og vi tror og håber meget på, at det er med til at gøre en endnu mere indbyggende. Og det er Jungebyg, der til sidst har hjulpet os med at få det sidste forslag. Vi har brugere i dag, den er sagt i alle aldre, fra dagplademøderne og til 90 år eller ældre. Så det eneste vi ønsker er vel egentlig bare, at der er endnu flere, som får glæde af det her. Så det er ikke, at skal vi have de unge mennesker med ned og hjælpe ved at tage det første spadestik?